Det er lige virkelig pinligt. Jeg har lige opdaget i sådan rigtig meget videoen, at jeg har haft sådan lipgloss nede på min hage. Så inden den her video begynder, så ikke lige sådan judge mig for, at der er lipgloss på min hage. Jeg har lige opdaget det, og jeg ved ikke, hvor lang tid det er der på klipsene, men jeg har lige selv opdaget det, og det ser ikke særlig kønt ud, så det skal I bare lige ignorere. Hej hej! Og god video! Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Som I kan se på titel og thumbnail, så er det her en rigtig efterspurgt video. Der er utrolig mange, der har spurgt, som I kan se her, efter et julegavehaul. Og jeg tænker, at det er en meget normal ting, folk vil se. Jeg elsker personligt selv også at se julegavehaul. Så når den tid på året er kommet, at man skal til at se sin veninders julegavehaul og sådan noget, det er mega hyggeligt at se, hvad folk de har fået. Så derfor så vil jeg også vise jer, hvad jeg har fået. Jeg håber ikke, at mine øreringe de lammer ind. Lad os starte direkte ud med første gave, som er en parfume. Jeg ved ikke, om man siger Si eller Si. Men det er i hvert fald en parfume, som jeg har ønsket mig i ren evighed. Fordi jeg synes, den dufter mega godt, hver gang jeg går forbi en Matas eller et eller andet, hvor der er den her parfume. Så skal jeg lige prøve den på. Jeg synes, den dufter mega godt. Så den har jeg fået, og det er jeg mega glad for. Og så snart den her løber tør, så skal jeg have en til, og det er 100%. Nu skal jeg dække mikrofonen. Den dufter mega godt. Det er mega lækkert, men jeg har jo så parfumeallergi, men jeg har valgt at ignorere min parfumeallergi, fordi der er no way i hele mit liv, jeg aldrig kommer til at gå parfume. Det skal jeg ikke. Nu fik jeg det i munden. Så har jeg fået noget, som jeg ønsker mig utrolig meget. Der var en dag, hvor at mig og min veninde Siv fra min klasse, vi var ude at træne. Fordi at vi træner sammen, vi er sådan træningsmakkere, og vi går i samme klasse. Hvor vi stod og hørte Suspekt, imens vi gik på sådan en løbebånd. Og så var vi sådan, ej, har de egentlig ikke sådan noget merch? Så gik vi ind på deres hjemmeside og fandt sådan nogle 2 t-shirts, som vi ønsker os mega meget. Og så var vi sådan, ej, vi bliver nødt til at få dem, og hvis vi ikke får dem i julegave, så bliver vi nødt til at købe dem. Fordi vi elsker Suspekt, og vi hører det på fuld skrue. Ude af kontrol og Suspekt, det er vores top 1, når vi træner. Og jeg fik begge t-shirts, som jeg er så heldig for, de er meget store. Og det er nok heller ikke nogen, jeg lige skal gå med til hverdag, men jeg er evigt taknemmelig for dem, fordi de er så seje, og jeg elsker det. Jeg har fået den her t-shirt, og så står der altså også Suspekt herom. På t-shirten der står der flere øl, flere mål, store patter, 4-0. Og det er fordi, det er en sang, det er sådan, hvad hedder sådan noget? Det er et citat, eller hvad det er, sådan et lille stykke af sangen. Og den sang, den hører vi hele tiden, så derfor så var det da fuldstændig oplagt, at vi skulle have den her t-shirt. Den er jeg mega glad for. Jeg svømmer i den, og det er altså kun en størrelse. Nu skal jeg lige se, hvad det er. Det er altså kun en størrelse small, så de er meget oversize. Så man skal lige huske på, at de er meget oversize, hvis man godt vil have sådan en her t-shirt. Jeg er mega glad for den her. Og nummer 2 t-shirt, det var Bollheim i går, som folk nok godt har set på Prinsesse Josefine, eller hvad? Hvor hun havde den her t-shirt på til en Suspekt-koncert. Den t-shirt har jeg også fået. Den er lidt mindre, føler jeg, men det er også en størrelse small. Og der står der Suspekt herinde. Og den er mega sej også, synes jeg. Altså, jeg elsker det. Jeg synes virkelig, det er sejt, og det skiller sig lidt ud. Det er ikke bare en helt normal plain t-shirt, som jeg er på lige nu. Så går vi direkte videre, hvis vi lige holder os inde i tøjkategorien. Så har jeg fået sådan en her stribet bluse. Den dufter. Og det er en størrelse extra small. Der er mange, der spørger tit, hvad størrelse mit tøj er, fordi så kan de sådan måle sig efter det. Og det her det er en størrelse extra small. Den har lidt lange ærmer, men ellers så er den faktisk fin nok. Den er jeg mega glad for. Den kan jeg huske, at jeg fik af min mor og far. Og det ligger der en historie bagved, så det er perfekt, at jeg har fået den her, og den er jeg mega glad for. Og vi holder os stadigvæk lige inde i tøjkategorien. Jeg har nemlig fået nogle røde Adidas bukser, som jeg synes er mega seje. Jeg tror, de er meget på mode, men det er faktisk ikke derfor, jeg har sådan ønsket mig dem. Jeg så bare, jeg søgte på bukser. Fun fact om mig, jeg er typen, der ikke kan finde ud af at ønske mig ting. Så opretter jeg en ønskesky, og så går der utrolig lang tid, før der overhovedet kommer et eneste ønske derind. Men de her, de faldt ind på mig, og de gjorde de med det samme. Jeg fandt dem på Google. Og det er nogle røde Adidas bukser. Jeg synes, de er virkelig seje. I skal forestille jer dem her med sådan en hvid stram bluse eller et eller andet. De er meget specielle, synes jeg, og det er meget ude af min comfort zone, for jeg er ikke typen, der går med farvet tøj, som I nok kan se. Jeg synes, de er så seje, og så er de rigtig lange. Men jeg synes, det er mega fedt, at jeg fik dem her. Og jeg fik faktisk også mega mange, eller ikke mega mange, men jeg fik 4 Suspekt-klistermærker.
Så det får man altså også, når man køber det der tøj, og de er mega seje, synes jeg. Og det er klistermærker, så sådan, man kan hænge det på noget. Jeg ved ikke helt, hvor det skulle hænge henne, men jeg synes, de er virkelig seje. Så går vi videre til en gave, som jeg synes er mega sød. Leila og Max, de har været ude på en rejse i... Der kommer parfumeallergien. Leila og Max, de har været ude på en rejse i 4 måneder næsten, tror jeg. Jeg har savnet dem så meget, og så har de tænkt på mig, og de har tænkt på en julegave, da de var i Vietnam. Jeg mener, det var fra Vietnam, det her. Der kører nemlig en trend rundt lige nu med, at man hænger sådan nogle store vifter på en sådan væg-agtigt. Og jeg synes, de er så seje, men folk de køber dem jo bare sådan fra Danmark. Men jeg har fået den originale vare fra Vietnam, fra Leila og Max, og det er jeg virkelig privilegeret over. Jeg synes, det er vildt at have den helt ægte vare. Så det hele vejen fra Vietnam har de gået og slæbt på den her. Og den er virkelig sej. Nu skal den lige vende den anden vej jo. Wow, kan I se det? Den er virkelig sej. Og meget stor. Ej, den fungerer faktisk som en vifte. Problemet er bare, at den er rigtig stor, og inde på mit værelse, der har jeg mest skråvægge. Så vi skal lige finde ud af, hvad vi gør. Fordi det er lidt problematisk, jeg ikke helt ved, hvor jeg skal hænge den. Jeg kunne godt hænge den her. Det er jo så, ja. Men jeg føler bare, at det er lidt random, når jeg sådan ikke har så meget på de andre vægge. Jeg ved det ikke. Det må jeg lige finde ud af. Men den er jeg i hvert fald virkelig glad for. Det synes jeg er en mega sej gave at have fået. At de har tænkt på mig helt henne i Vietnam, det er mega sødt. Nå, lad os gå videre. Vi kan lige snakke om pakkelej. Pakkelej, det gik utroligt dårligt for mig. Jeg har aldrig nogensinde prøvet ikke at slå en eneste sekser før. Vi havde 2 terninger i begge runder, fordi vi havde børn, så det skulle gå lidt hurtigt, det skulle være lidt nemmere, så de også fik nogle gaver. Det gav så bare overhovedet ikke mig nogen fordel. Jeg fik 1'er, og jeg lyver ikke, når jeg siger, at jeg fik 1'er hele tiden næsten. Så jeg fik ingen pakkelejsgave i ingen af runderne. Hverken den, hvor man får gaver alle sammen, eller hvor man stjæler. Det var meget uheldigt, men Dennis han var mega sød og give mig 2 duftelys. Vi havde nogle meget random gaver, men det var virkelig sjovt. Det var nogle meget random gaver. Men jeg fik de her 2 duftelys, og de dufter godt. Og nu har vi snakket om juleaften, så synes jeg også lige skal høre om vores risalamande, eller hvad det hedder. Find mandlen rundt til. By the way, så kan I lige gå ind og se min mors juleaftenvlog. Der fortæller hun også om det. Men nu spoiler jeg også bare lige, hvis I ikke har set den. Men vi havde lavet risalamande, og vi havde taget en kæmpe skål med risalamande, som vi altid plejer. Og Leila smed mandlen i. Det resulterede så bare i, at der var ingen, der fandt mandlen. Det var bare mystisk, mandlen var væk. Så vi blev nødt til at sådan, trække lod og sige tal. Og dagen efter så fik min far altså mandlen. Så han var heldig, men han fik desværre ikke pakken. Det gjorde Leila, fordi hun valgte det rigtige tal. Så går vi hen til noget smykker, synes jeg. Jeg er nemlig mega heldig. Jeg tror, det her var for Leila. Jeg ved i hvert fald, det er for Leila, men jeg ved ikke, om det også er for Max. Mig og Leila, vi har jo lige været i København, hvor at vi fik vores 3. hul her. Der er lige virkelig meget betændelse i dem lige nu. Men der har hun altså købt noget, som passer perfekt til sådan de små huller her, den her vej. Det er nemlig sådan 2 hjerteøreringe, og jeg er mega glad for dem. Jeg synes, de er så flotte, og jeg glæder mig til at bruge dem. Jeg tror faktisk bare, at jeg tager dem i andet hul, for jeg synes, de er så seje. Der var den. Det er sådan nogle 2 hjerteøreringe, som kommer til at sidde sådan her, og de er virkelig flotte, meget søde. Så det var en meget sød tanke. Dem er jeg utrolig glad for, så tak Leila. Og nej, jeg ved godt, jeg har renset mine øreringe og ører og alt muligt med sådan noget saltvæske fra Pilgrim. Jeg har styr på min betændelse. Jeg ved ikke, jeg får altid betændelse i mine ører. Jeg ved ikke, hvad der går galt. Og vi fortsætter lige lidt med smykker endnu. Mig og Silke, vi giver nemlig også hinanden gaver hvert år. Og hun var mega sød at komme med sådan en her lille pose. Det første, man sidder nede i posen, det er en masse små Bueno. Et brev og en pose. Jeg elsker Bueno, så der kendte hun mig meget godt. Og så har hun skrevet et brev, og det er mega sødt. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det håndskrevne breve. Jeg synes, det er så sødt og meget personligt, og det er noget, man kan gemme for evigt. Jeg havde ikke skrevet et brev til hende, så det var virkelig akavet. Men jeg elsker dig, Silke, og tak. Det er mega sødt, du har skrevet et brev. Og så går vi videre. Der er rigtig mange Buenoer. Hun ved, jeg elsker Buenoer. På pakken, der var der også det her hjerte, men det er så rød i. Nå, lad os åbne den her. Inde i posen kommer der endnu en boks. Og det man ser, det er simpelthen sådan en her mega sød. Kan man se den?
Mega sød hjertehalskæde, og det er faktisk lidt sjovt, for jeg har også givet hende lige præcis den her halskæde også. For noget tid siden, jeg ved faktisk ikke hvilken anledning, det var måske fødselsdag eller julegave. Det er lidt en slags venindegave, og det er jeg mega glad for, så nu matcher vi øreringe. Og jeg er mega bange for det dårlige fokus. Ej, så røg kameraet også væk det. Hold da op. Vi matcher i hvert fald den her halskæde, og det er mega sødt, synes jeg. Så nu har vi den samme. Jeg har også fået et andet smykke, og jeg kan ikke sige, hvor det her smykke er fra. Jeg har faktisk også smykket på, men jeg vil bare lige vise, at det kommer i sådan en her. Det kom i sådan en her meget fin pose, og inde i der er boksen. Men jeg har allerede smykket på. Jeg fik nemlig sådan en her mega sød hjertearmbånd. Lad mig se det. Wow. Og det er mega sødt. Jeg kan ikke sige, hvem eller hvor det er fra. Og jeg synes, det er en mega sød gave. Jeg elsker hjerter. Og jeg har faktisk kun fået hjerter i smykker. Jeg har fået hjertehalskæde, hjerteøring og hjertearmbånd. Ej, det er cute. Det havde jeg egentlig ikke tænkt over. Så går vi væk fra smykker og videre hen til make-up. Jeg har i hvert fald ønsket mig de her 2 ting. Jeg har kæmpe forbrug af den her e.l.f. Halo Glow. Jeg tror, jeg har 5 af dem her i forskellige farver nu. Og jeg er gået helt ned på farve 1 nu. Og når det er sommer, så er jeg over på den næsten mørkeste. Det skifter meget fra vinter til sommer. Men det her, det er en farve 2. Og så er det samme med den her. Det er en... nu skal jeg lige se, hvad det hedder, det her. Det her, det er i hvert fald en setting spray. Og jeg tror, det er fra Charlotte Tilbury. Jeg skal simpelthen ikke vide mig sikker. Jeg er virkelig dårlig til mærker og sådan noget, men jeg tror, at det er Charlotte Tilbury. Nå, men det er i hvert fald en setting spray. Den har jeg faktisk ikke prøvet på endnu, så vi kan lige prøve at se, hvordan sprøjtet det er. Det er jo meget vigtigt, føler jeg. Det er meget vigtigt, hvordan sprøjtet det er. Og den dufter godt. What? Jeg har aldrig nogensinde prøvet at have en setting spray, der dufter godt før. Jeg har bare de der, jeg ved ikke engang, hvad det er for et mærke, men jeg har sådan en lille en. Men den her, den er virkelig dejlig. Det er et godt spray, og den dufter mega godt. Og det føler jeg også bare er sådan noget, man ikke selv gider at købe. Så det her, det var 2 meget vigtige og brugelige gaver, som man altid kan bruge, synes jeg. Så det er jeg mega glad for. Der smadrede jeg det så næsten også. Og nu rækker vi mod enden. Der er 2 gaver tilbage. Jeg har fået et gavekort på 300 kroner til Matas, og det føler jeg bare altid er noget, man kan bruge. Det er faktisk virkelig fedt, så kan jeg virkelig gå ned og købe alle de ting, jeg mangler. Jeg mangler altid et eller andet fra Matas. Og så den aller sidste gave er fra Morten. Det er simpelthen sådan et her krøllejern. Det er fra Ifallok. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Det her. Og der ligger en historie bag det. Jeg var nemlig på sådan noget brobygning, tror jeg det hedder, eller hvad det nu hedder. Og der var jeg henne ved en frisør. Eller det var jeg ikke, jeg var ved frisørskole. Hvor at vi lavede sådan noget blowout og alt muligt i 6 timer. Og vi vaskede hår og alt muligt på nogle dukker. Og så kom der nogle af de der lærere ind, eller elever, jeg ved faktisk ikke, og introducerede den her, som de lige havde fået hjem. Så prøvede vi det på en af mine veninder, og den var mega god og mega nem. Hun skulle slet ikke gøre noget næsten. Og så var jeg sådan, den vil jeg have. Så gik jeg direkte hjem og satte den på Instagram. Jeg har allerede brugt den 2 gange. Det lyder ikke som særlig meget. Og jeg elsker den. Det er en af de bedste gaver, jeg har fået, synes jeg. Ikke fordi jeg skal udpege, men den er mega god. Jeg kan lige demonstrere, hvordan den laver krøller. Jeg kan prøve at lave en krølle. Så sidder vi her ved mit spejl, og I er meget tæt på, fordi jeg holder selv kameraet på mit ben. Men som I kan høre, så er der sådan noget luft på den. Det er ikke fordi, at det blæser på en særlig meget, så det er allerede et pluspoint, synes jeg. For det er mega irriterende, hvis man står og bøvler, og så blæser det op i ens hoved og vifter alt ens hår væk. Den blæser først, når den er helt varm. Jeg har sat den på 220 grader. Nu er det vigtigt, at man selvfølgelig bruger varmespray, men det bruger jeg ikke lige, når det bare er en krølle, jeg lige skal prøve at lave. Så jeg deler bare lige mit hår op her lige i en. Jeg plejer, når jeg laver krøller, at dele mit hår op i 3 sektioner, og så selvfølgelig spray med en varmespray. Men det gør vi ikke lige nu, fordi det er bare lige en, vi prøver nu. Og jeg har ikke styr på overhovedet, hvilke taktikker og hvilken vej og alt muligt, hvordan man skal krølle. Så skal I ikke judge mig for, at det eneste, jeg vil vise, det er bare, hvor nemt den egentlig krøller. Så nu gør jeg det bare lige den her vej, fordi det har jeg gjort alle de andre gange. Og jeg holder på den her bare, fordi jeg føler, at jeg godt vil klemme den lidt mere ind. Men det er mega nemt. Det er ikke fordi, at jeg skal holde på den. Den tager selv fat. Og så kan jeg simpelthen se en nem krølle, der kom der. Og jeg gjorde næsten ingenting.
Vi kan lige prøve med den her også, uden at jeg holder. Og så kan I se, at jeg skal intet gøre. Den river heller ikke i mit hår eller noget. Meget nem krølle at komme. Og det tager altså 5 minutter, hvis man deler det op i sektioner. Det tager ingen tid at krølle det her hår, fordi den bare gør det så hurtigt. Og jeg har ikke prøvet endnu, hvor jeg krøller mit hår, hvor den ikke krøller. Så den kommer altid ud med noget krøl. Og så lader jeg det selvfølgelig køle ned, og så ræger jeg det igennem ned med mit hår. Gør sådan her, og så kommer der bare sådan nogle volumenkrøller. Men jeg plejer bare lige at ræge det lidt igennem. Nu er det jo ikke helt... Nu var det varmt, ikke? Men I kan stadigvæk se, at krøllerne er der stadigvæk. Så jeg er mega glad for den her, og jeg synes, den er mega god. Så den kommer jeg til at have stor forbrug af. Og det var faktisk alle mine gaver. Jeg ved godt, jeg har jappet utrolig meget i den her video. Men det er lang tid siden, at jeg har filmet, så jeg havde også lige noget, jeg lige skulle snakke om. Jeg sagde det sidste år, men jeg siger det også igen. Jeg skal virkelig prøve at tage mig sammen og lave nogle videoer. Så gør mig lige den tjeneste og skriv nogle gode og brugelige videoidéer, som man ikke har set så mange gange før. Og især ikke på min kanal, så det skal ikke være sådan noget make-up eller noget. Fordi jeg har vist, hvad jeg lægger af make-up. Og det har egentlig ikke rigtig ændret sig siden sidst, tror jeg. Den har jeg i hvert fald prøvet at lave et par gange nu. Så skriv nogle videoer der ned i kommentaren, som I virkelig bare gerne vil se. Og som er noget, jeg ikke har filmet, eller som I kan se så ofte på min kanal før. Og så skriv også lige, hvad jeg har fået i gave, eller hvad jeres yndlingsgave var. Jeg elsker at høre folks julegaver og fødselsdagsgaver, jeg ved ikke hvad. Så gør lige det, gør mig lige de 2 tjenester, så bliver jeg rigtig glad. Og så glæder jeg mig til at læse den her video, den er kommet ud. Jeg kommer ikke til at se eller snakke til jer før 2026, så jeg ønsker jer et rigtig godt nytår. Og jeg håber, de alle sammen I kommer godt og sikkert ind i det nye år. Tak for det her år, og så ses vi bare i næste video eller vlog, hvad du ender med. Hej hej! Mwah.